Nej, nu starter han. Okay. Så siger vi hej nu. Hej. Hej. Vi sidder her på vores altan i vores lejlighed i Tegucigalpa. Og i dag har vi lidt kedeligt regnvejr og sådan lidt overskyet, men det er dejligt varmt, så vi klager ikke. Nej. Vi vil gerne sige tak for at komme med til jeres søndagsmøde. Vi glæder os rigtig meget til, at vi skal være sammen med jer også rent fysisk. Du ved ikke, det. Nej. Det er okay. Det er okay. Det er snart jo. Ja. Vi har købt vores flybilletter fra Honduras. Vi flyver den 30. april fra Honduras. Der flyver vi til Peru, hvor vi så har en måneds tids ferie i Sydamerika. Og derefter så flyver vi hjem til Danmark, så vi regner med at være i Danmark omkring den 1. juni. Så der glæder vi os til at komme ud og være sammen med jer. Man kan se den fin rød fugl. Det kan være, at de ikke se. I kan lige se med her. Det er sådan en kajne. Nej, se. Nej. Den var lige der. Ja, den sidder der stadig. Skal vi lige prøve? Ja, nu er den inde ved fladerne, så kan man slet ikke se den. Nå. Okay. Flot. Vi har nogle rigtig flotte fugle herude foran vores altan. Det sidder vi ofte og nyder på altanen. Vi har både kolibrier og papegøjer og alt muligt spændende herude, som vi nyder at sidde og kigge på, mens vi spiser vores morgenmad ofte her på altanen. Ja, Kim er meget glad for fugle. Jeg er meget glad for fugle, ja. Vi vil gerne benytte muligheden for at det her videoindslag til at sige mange tak for al den støtte, I har givet os til os, både økonomisk, men også den forbøn, I har givet os. Det har betydet utrolig meget for os at have et bagland rent åndeligt i Danmark. Så det sætter vi utrolig stor pris på. Og vi har også været rigtig glade for de mange pakker, vi har fået med godter hjemmefra. Det er lækkert med lidt fra Danmark indimellem. Ja. Og så glæder vi os til at høre, hvad det er, Bettina, Monique og resten af holdet de fortæller om Honduras og hvad der sker her. Og så kan det være, at vi finder ud af, om det er sandt, alt det, de har sagt. Ja, man kan se. Ja. Men ellers så er vi i en tid her, hvor vi er ved at afslutte i næste uge. Der får vi ansat den nye volontørkoordinator, der skal tage over fra os. Så den næste tid, den står rigtig meget på overlevering og afslutning hernede. Og forberede sig på at komme videre og komme tilbage til Danmark. Så det er en spændende tid, vi går med. Vi er rigtig glade for vores tid hernede, og rigtig glade for arbejdet for Viva. Og er spændt på at komme hjem til Danmark igen og se, hvad den tid byder på. Det var som sagt, vi glæder os til at se jer. Ja, det gør vi. Ja. Det var, hvad jeg havde at sige. Kan I have et rigtig godt, en god aften og hygge jer. Ja. Hej hej. Hej.